Hej og velkommen til den her nye opdateringsvideo, og som I kan se, har jeg fået, som I lige har set, har jeg fået en ny intro, og ja, der er nogen, der brugte, så jeg ikke havde en, så derfor lavede jeg en. Og ja, som I kan se, det er et spawn, men det er ikke en by, I kan join, fordi den anden by er bare Benjamin forladt, eller jeg har ikke forladt den, fordi jeg var ikke inde i den rigtig. Men den her by kan så ikke komme ind i. Det var også en YouTube-by-agtig noget, hvor der kun var svender, som der kom ind. Og ja, hvor man stedet med, at man kunne bygge telte eller campingvogn, det sådan en, hvad kan man sige, campingplads-stil. Så som ikke gør det, så bliver det fjernet, og man heller ikke helt for større farm. Og her er mit hus her. Mit dejlige lille hus her, og det er ikke for stor farm, det er sådan, ja, det er nu med en uger for farm. Så for at køre der, så man også skal køre, og så, ja, så der er noget. Jeg vil sige ikke lige for mange af mine ting her, jeg vil lige fortælle lidt om, hvad der skal ske her. Jeg kommer nok til at optage en masse YouTube herfra i hvert fald, fordi jeg vil vende om begynde at spille på, om det er nok, om hverdag man nok opsat her lidt, og så er weekend Team Force 2 og sådan noget der, lidt mere af det. Og spredt ud af det hele, vil der komme lidt mere Doom 3, så det kommer spredt ud af ugen. Når jeg er færdig med det, så begynder jeg at spille nogle andre spil, og ja. Jeg vil også godt skrive en spil, jeg gerne vil spille. Jeg vil også gerne spille Crash 3, når jeg får en ny computer. En måneds tid, eller en måned. Så ja, det er egentlig det, jeg siger. Der er ikke så meget andet. Men vi får en by, og ja, det er så ikke en by, det er. Det var egentlig det. Vi ses, og husk at like, hvis I kan lide videoen, og hvis I får med, så husk at subscribe. Og meget gerne skrive kommentarer, det gør sgu ikke noget. Så skal slå jer ned og tage dem op i næste video. Men vi ses. Og jeg skal også lige huske at sige, at jeg er glad for mine 20 subscribes og mine 3100 noget visninger. Jeg ved ikke, om det er sindssygt at sige det, men jeg er glad for. Glad for, at jeg gider filme med min video og sådan der. Ja, det var egentlig, jeg havde siddet bare lige hurtigt. Så vi ses. Helt 100% nu. Vi ses.